Hej med den der video. I dag så ind på Freakwell Prison Bay. Vi er inde på vores Swift lige nu. Og Danny Boy her, vi skal få rank op til A. Så min, og hvad hedder det, min account den er også oppe i A, min main, det er Sandbox 05. Så ellers har vi den her server chest room, som I godt kan se i et andet video. Og så har vi to farmerceller, en der, og så har vi også en her i den første. Yes. Og der er ingen vagter i B. Jeg tænker bare, at vi kæmper. Der er allerede en her. Værsgo. Pas på, der er to, der står og camera. Der er nogen, der camper der. Er der? Ja, han prøver at gå os ind. Skal vi bare gå for det? Jeg vidste. Ja, hvad var det, jeg sagde? Det er lækker. Den ene er 100. Jeg fik den ene. Jeg løber bare lige ind med gearet. Der kommer to. Der kom tre. Vi mistede ikke noget på det. Nej. Jeg nakkede en til det fine. Hvor er du henne? Jeg var i cellen. Ja, okay. Fuck, der var mange der, mand. Ja, det var det. Du fik dem der, ikke? Jo. Så da jeg gik ud igen, fordi jeg kom der, jeg blev skubbet ind i portalen, så blev der bare gennemflikket af træerne. Okay. Sådan der. Jeg tænker, hvad jeg skal over og tjekke Levi. Ja, jeg tror, der er sådan 10 minutter tilbage, sikkert, for jeg er næsten lige tjekket. Ja. Jeg er ikke helt sikker. Ja. Er du klar? Ja. Alright. Hvor er den her? Hvor er den der? Ej, jeg er egentlig løbet ind i det. Kom, skal vi bare gå? Så går jeg også træffe ham. Ja. Øj, der er en her, Ja. Er nu med på PP-minen? Lad os prøve at tjekke. Jo, der er en der ser nogle namechecks. Jeg ved ikke om I skal riske, vi? Der er 3. Ja, fuck det. Lad os lige prøve. Og hvem vi teamer dem der, tror jeg. Det er spejl. Ja, vi teamer dem, det kan vi ikke fejle. Ja, det må vi lige team nu, det er ikke godt. Nej. Også vores første, en af vores celler, den er første placeret over i betal 2. Så, hvad hedder det, hvis I søger en placering, der kan I bare eller kan I bare skrive i kommentaren. Ja, eller en her. Ja. Han går nu væk. Han er lav. Ui. Nice. Så har jeg allerede fået en, mand. Ja. Og let's go. Fuck, jeg ellede en af dem, så du det? Ja. Og der er mange nu. Er der vagt? Nej, der er mange. Nej, okay, skal vi lige hurtigt over og kigge derovre? Hvorhen? Op der i VV'en. Det kan vi godt. Nej, gå tilbage. Oh, der er mange. Okay, de har nok taget den, har de ikke? Ja, jeg tror ikke, jeg har ikke stået noget skade. Lad os lige prøve det op. Jeg håber ikke, der er flere. Hvad er den her? Han er død. Er du low? Nej, jeg fik gear. Der er mange andre, guys. Ja. Fik du også noget gear? Nej, jeg har kun et sæt på mig, efter jeg dræbte ham der. Jeg har også et sæt. Det skal man nok gå op med. Ja, jeg tænker, jeg kan udvikle. Ja. Skal vi tage jeg er ikke. Ja. Vi har det samme. Jeg vil lige sige, jeg har ikke så meget liv. Bøsse. Skal vi tage ham? Nej, bare kom ind. Okay. Jeg er fandme lav.
Ham den er på sig. Okay. Helvede. Hvor skal jeg alt det her fucking lort her? Så er allerede chain. Ja. Skraldespand. Nej, hvad er det? Hvor er du henne? Jeg skal da tjekke VV'en. Ja, okay, pas på det ikke. Jeg tror, der er mange derovre. Ja, det er der også. Ja, det ser det. De står deroppe og camper, jeg kan ikke kigge nu. Ja, men se, vi prøver at gå efter en af dem. Ja. Jeg tror de pusher mig, ved det ikke. Jeg kan godt komme op måske. Når der kommer en. De er deroppe, vi måske dør, jeg ved ikke hvor mange de er. Hvis jeg er en eller to, så jammer vi den. Og han var der engang. Kom væk. Og den her, jeg tror. Og jeg er død. Jeg er for helvede, mand. Jeg fik kommet Nej, i starten, så døde jeg. Ja, same. Det var måske ikke lige så klogt. Nej. Men så skal vi ikke tjekke VV'en lige nu. Nej, den er også lige stjålet. Ja. Rigtigt. Ej, så er det nok, hvad, halv time eller hvad? Eller hvor langt det er? Ja. Jeg tænker, at du kunne se lige hurtigt vise, hvad vi har. Ja. Hvad hedder det? Denne kiste, der har vi digger og DB's, men der vi får solgt for brød. Og hvad hedder det? Ja. Og så har vi en mad. Så ja. Lad os gå fight mere. Ja. Det er der en her. Der er to. Jeg eller ham her. Og der er mange, er der ikke? Der var 4. Og der er mange. Ja, der var 4. Der var 4. Fuck, det er fall damage, man. Hvor er det klart, han er bare bøsse, mand. Ja. Prøv lige se, om jeg kan få ham. Eller lige en gang. Indtil videre, Kevin. Har du? Har du 40 kroner? Han døde der. Der var lige en anden guy, der lige gik efter ham der. Ja. Der er fucking lort ham her. Nej, han er 1 HP. Hvor hører vi? Han er ikke sådan en normal brutal. Han døde. Det var ham der også gå ind. Anden gang også. Jeg vidste det. Han er røg. Ham er lav. Jeg fik en. Nej, jeg fik ikke gearet. Jeg fik det hele. Døde du? Ja, jeg døde. Der var en anden. Okay, lad os lige prøve at jump ind med en fucking... B. Ja, bøs ham her. Ser du der, sidste der? Ja. På så det er hele det der team der. Bag dig, hvad laver du? Det er min. Ja. Ej, hvad er det ulækkert? Man hellere få kål. Det er helt broke det her. Fordi et hoved er godt. Fordi der er mange penge værd. Og Artifact, de er begge to lave. Han er lav ham her. Hvor er du henne? Jeg kom casino hurtigt. Okay. Han er nået ind. Han er 3 Hvor er det? Ja, hvor er det? Casino. Og der er en her, go! Jam. Ej, det bliver sgu fedt. Ja. Tak skal du have. I don't like the bitches, cause they are fucking from behind. I don't like bitches. They slår mig i bøsse.
Og var der mange? Ej, han er bøsse ham der, han er bøsse. Shit, der var mange der, mand. Jeg skal tjekke træffe ham. Slå ham der, der siger, han er bøsse. Jeg vil gerne have bøsse. Hvordan herover? Jeg falder om der pickaxe. Måske. Altså, jeg ikke træffer mig, hvis der ikke er nogen, så tænker jeg bare, at vi slutter af, ikke? Jo. Prøv lige til at kigge. Jeg kan ikke se nogen name tags. Jeg ved ikke om der er nogen dernede. Prøv lige at tjekke. Og der er en bærs. Er der? Hvem er det? Det er Sparke. Det er Sparkus. Nå, jeg tænker bare, vi slutter videoen dag, så det bliver for Ja, vi langt. ses. Okay, kom. Tak fordi I så med. Håber I kan nyde den. Subscribe og like, vi ses.